Yes, godmorgen. Jeg sidder og laver en masse mærkeligt med det kamera. Jeg så tænder og slukker. Jeg tror ikke, jeg er helt vågen endnu. Men jeg ligger slås med mit vækkeur halvanden time nu. Klokken er 10:30. Det er nok ikke morgen for jer, men det er morgen, når jeg står op. Uanset, det er min morgen. Jeg har lige startet, jeg vågnede fint sukkerunge her. Men det er ikke gået så godt med min diæt i mange dage, kan I se. Jeg har spist for meget, og 2 kilo slik, og jeg begyndte chips og sådan noget. Men jeg fik heldigvis mit chips, de der flæskesvær, ud i går. Og resten af det der slik, jeg må lade være med at købe det, fordi det er, der har gjort, at jeg er kommet op på over 130 kilo. Jeg vil aldrig nogensinde over. Jeg skal gerne under 100, og så aldrig over 100 mere nogensinde. Så må droppe det der, alt det der slik. Så skal jeg have noget. Så må jeg købe sådan en æskariol der. På 25 gram eller sådan noget. Yes, så. Jeg har købt en masse gurker og sådan noget, så må jeg spise det. Altså jeg skal jo have, normal mad skal jeg jo have. Men jeg skal have noget varmt mad og lidt brød og sådan noget i gang med. Så. Så skal jeg lige åbne her. Jeg er rimelig søvndrukken her. Men jeg vil bare køre videre med det der American Truck Simulator. Lige om lidt. Jeg har ikke noget at lave i dag. Så. Men jeg må komme tilbage til min diæt på en eller anden måde. Altså, nul slik og chips og sådan noget. Så må jeg komme tilbage til min diæt og sådan noget. Jeg er så lige vågen nu. Kan tage et par tomater her til morgenmad. Nej, det var det, jeg tabte. Jeg spiste en enkelt bolle og 2 skiver rugbrød. Og så noget agurk og sådan noget. Og så varm mad hver tredje dag. Så jeg må tilbage til det, jeg gjorde der. Fordi ellers så rører jeg op på 130 kilo kroner. Det er fordi mit liv er blevet så underligt. Jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg skal spise og ikke spise. Og hvor meget og sådan. Så jeg må tilbage på min date, så jeg kommer nok ikke til at tage mig det her. Jeg kommer nok ikke ned under de 100 kilo der. Det er jo, jeg har spist for meget til det, så. Men det var at fortsætte min diæt på en eller anden måde, til at komme tilbage. Jeg kan ikke huske, hvordan jeg gjorde det.